Værket her af den nederlandske maler Peter Lastman er malet på træ, og det var helt almindeligt i begyndelsen af 1600-tallet at male på trætavler, selvom at det også blev mere og mere almindeligt på det tidspunkt at male på lærred. Og med lærredsmalerier ser vi ofte, at lærredsstrukturen er synlig gennem farvelagene. Det kan skyldes dels maleteknikken, men det kan også skyldes en tidligere konserveringsbehandling. Med trætavler eller malerier malet på trætavler ser vi også samtidig, at træstrukturen er synlig gennem farvelaget, som tilfældet blandt andet er her med Peter Lastmans maleri. Her ser vi, at især i himmelpartiet er det tydeligt, at der er nogle brune horisontale streger, og de relaterer sig til træets åre. Men det er ikke træet, vi ser gennem farvelaget. Det er en farveændring, der er sket over tid i farvelaget. Og det skyldes til dels den meget økonomiske måde at male på det her tidspunkt, hvor man har haft en meget grov træstruktur i det bærende underlag, og man samtidig har påført relativt tynde grunderingslag og farvelag ovenpå. Værket her er Peter Lastmans eget arbejde. Han har formentlig haft nogle assistenter til at hjælpe sig med at forberede materialerne, men han har formentlig selv malet værket. Det vil sige, at der er ikke noget reproduktivt som sådan over værket, som for eksempel er tilfældet i busten af Sali, som er en afstøbning i brændt lær.